er man død, så var det stemmeskred i al beskedenhed. Så var det kærlighed, og jeg stod og sov i timen, og pludselig lød i timen. Jeg må stå vand til brystet! Jeg kysser dig og den, jeg ved at den er god. Jeg er god for mere end to. Smil til hele verden, fløj til tom for lærken. Ha' en herlig weekend og din selvfølgelig. Jeg kan godt lide den her festival, jeg vender tilbage igen og igen. Altså jeg er sådan en type, når jeg først har fået foden indenfor et eller andet sted, så bliver jeg hængende. Sådan er jeg. Jeg kan godt lide det her. Hvad er det, der er så godt ved et festival som denne her? Det er dansk musik, og folk er meget, meget glade for underholdningen. Jeg føler, at jeg gør en forskel. Jamen altså, det giver en speciel stemning, når der er nogen, der står bagved. Og vi står jo med samfundets allersvageste. De er sværere end hjemløse eller folk med muskelsvind. Det er de psykisk-fysiske udviklingshemmede. Og så er de kommet her, og der er fest, og det er gratis at komme her og sådan noget. Så det er... Det giver en speciel stemning, når folk offer noget for det. Og alle de frivillige og alting, det er en virkelig god stemning. Hvad betyder det for Randers at have Randers Handicap Festival her i Randersugen? Jamen det betyder det alt. Det er jo en institution i Randers Festuge, og ingen Randersuge uden det her Handicap Festival, det er der ingen tvivl om. Hvad betyder de lokale ildsjæle for Randers? Ja, altså vi hylder det private initiativ, og der er efterhånden ikke så mange tilbage, fordi det var svært at få ting til at virke år efter år. Men det her, det er noget, der virker, det er en kæmpe succes år efter år, og det emmer livsglæde inde bag ved os, kan både høre og se. Så det er vigtigt med de lokale ildsjæle, og det er vigtigt med handicappet. Har du en opfordring til folk, der eventuelt ønsker at være sponsorer, eller hvad der gør, man skal støtte op omkring sådan et arrangement som Randers Handicap Festival? Ja, altså hvis man vil støtte et rigtig, rigtig godt initiativ, noget som er levende i Randers Festuge, for det skal det, og noget, hvor man gør noget godt for nogle mennesker, som har brug for at lægge glæde i hverdagen, så skal man altså støtte Handicap Festivalen, for det er helt fantastisk, og de skulle prøve selv, det er jo gratis for alle at komme herud, så kan de jo prøve at se, hvad det er, man støtter, hvis man støtter herude. Nu så er jeg nok nødt til lige at forklare, at i det her nummer skal vi ud og sejle med en juledamper. Og der har vi brug for jeres hjælp, fordi vi kunne desværre ikke have plads til alle julene. Så julene på juledamperen ser sådan her ud, venner. Er I klar på det? Ja, nemlig. Og så sejler vi op og ned og bølger, og det ser sådan ud. Ej, hvor er I gode. Ja, og så skal vi ud og sejle med Frau Mary. Spiller I tit til handicapfestivaler rundt omkring i landet? Ja, altså vi har nogle stykker i løbet af et år. Ja. Vi synes, det er rigtig, rigtig hyggeligt og sjovt at spille til. Vi vil det rigtig gerne. Ja, det er helt sikkert. Det er helt meget. Og det er det samme repertoire, som I optræder med rundt omkring, eller laver I lidt om? Nej, ikke ret meget. De hører jo det samme musik, som andre gør. Ja. Og Leo, hvordan går det med dig i dag her efter dit styrt for en 3 år siden? Nå ja, men det bliver bedre og bedre. Det går fremad. Det gør det bestemt. Jeg har det ikke så slemt, men jeg halter lidt, men det er jo hvad det er. Det er lige blevet et par centimeter kortere, det er egentlig det. Ja, ja. Så du mærker lidt til, hvordan det egentlig er at have et handicap? Ja, det kan man godt sige. Det kan man godt sige.
Den har en stor, stor betydning for byen. Men prøv at gå ind i arenaen og kigge. Der er tusindvis af glade mennesker derinde, og det er sådan set den største betydning, det har. Det er, at der er nogen, der oplever et fællesskab og gode oplevelser. De er nu engang bedst at dele med andre i fællesskab. Så det har en kæmpe stor betydning. Både for dem, der kommer fra Randers, men også for dem, der kommer fra mange andre byer. Og man kan sige, at sådan en festival kan kun lade sig gøre på grund af ildsjæle. Altså folk, der stiller frivilligt op, og folk, der vil arrangere det. De her ildsjæle, er det noget, vi mangler i dag i Randersugen? Vi kan altid bruge flere, men jeg synes, når man ser på hele programmet, det er for festugen, så er det jo brugergenereret, det er drevet af frivillige. Vi havde også pensionistkaffebord i går, hvor det også var frivillige. Det her det er kommet i stand på baggrund af frivillige. Fjordløbet er frivillige. Der er også et løb ned i Randers i aften. Det er frivillige. Så alt er faktisk drevet af frivillige. Jeg synes, vi har en meget stærk og levedygtig frivillighedskultur her i Randers, hvor der er rigtig mange, der gør en indsats for at lave en flot, flot festuge. Men i forhold til i gamle dage, altså 15 år tilbage i tiden, 10 år tilbage i tiden, der havde vi jo musiktelt over alt i byen. Det blev færre af dem, og der er mange frivillige altså arrangører, der er stået af. Kan man gøre noget for at flytte tilbage igen? Jeg ved ikke, om de har stået af. Jeg tror også, at der er nogen, der har haft lidt en presset økonomi. Vi har et meget stærkt jazz- og folktelt. Vi har nogle stærke arrangementer oppe ved værket. Så er der også oktoberteltet, og så er der mange små arrangementer rundt omkring i byen. Jeg tror, de har samlet sig lidt, og folk vil også gerne have, at der er nogle steder, hvor der er kontinuitet i det. Så jeg synes faktisk ikke, at det frivillige engagement er blevet mindre, og på nogle punkter tværtimod faktisk. Jamen, det siger jo næsten sig selv, når man kigger ind i salen. Glade mennesker, der sidder flere tusind glade mennesker derinde. Og der skal være noget for enhver smag i Randersugen. Randers Festuge, som det hedder nu. Og det må jeg sige, det er det, der virkelig blev ind, også i dag. Det er jo en af de rigtig, rigtig gode dage i festugen. Det er onsdag, når der er handicapfestival. Fordi det er der, vi virkelig føler, at vi giver noget til nogen, der virkelig tager imod. Og så er det jo god underholdning. Man kommer ud af der, hvor man plejer at være. Man kommer ud og oplever noget andet og får noget at snakke om i morgen. Og jamen, det er helt det der sat op omkring det her, det er så fantastisk. Og der skylder vi jo Lars Pedersen en kæmpe tak for, at han år efter år laver det her, den her handicapfestival. Så det støtter vi meget, meget gerne op omkring. Det er ikke... Jeg tror da også, at Sparkassen har mange kunder siden du. Det skulle da ikke undre mig. Men eller ret sagt, det ved jeg, vi har. Men det er jo ikke så meget det, der gør det. Det er også det der med, at vi gør noget godt med vores penge, og vi skal jo bruge vores penge der, hvor vi fungerer. Så det gør vi. Og der er ingen, der skal have vores overskud, så vi kan tillade os at gå ind i sådan noget her. Det er altså et fast beløb, der sættes i hver år til at, ja, at sponsorere. Ja, det er det. Og det er jo generelt hele vejen rundt. Også selve Randers Festuge totalt. Og så er Handicap Festival en del af det. Sådan er det. Hvor mange år har I støttet op omkring Handicap Festivalen? Jeg vil næsten sige, siden den startede. Jeg kan ikke huske, at vi ikke har været her. Og jeg kan heller ikke huske, at jeg ikke har været herude den onsdag her. Så det er... Og jeg begyndte mit arbejde i 88, så jeg gætter på, at vi har været med hele vejen rundt. Jeg fik i hvert fald lov til at holde en tale til et jubilæum herude. Så jo, det er det.
Og der havde jeg lavet sådan en lille eventyr omkring hele Handicapfestivalen og Lars Pedersen. Og sådan rigtig, der var en gang, og det endte rigtig lykkeligt. Sådan skal det også være den her gang. Og det her med at vælge projekter ude, kommer der mange ansøgninger hver år til at få støtte? Der kommer rigtig mange, og det er klart, vi kan jo ikke støtte alle sammen. Det vi egentlig, vores primære funktion med at støtte, det er fra helt gammel tid, hvor sparekassen jo blev oprettet for almenvældet. Og det var den lille mand, der er en lille mands sparekasse, hvor de store så brugte banker. Der havde vi jo den der funktion med at opsuge midler fra de små mennesker og give dem, eller tyene, som det også var, og give dem en god oplevelse. Det er jo helt tilbage til 1829, så det er en lang tradition. Men det er det der med bredde i idrætten, hele tiden bredden, flest almenvældet, flest muligt skal have noget ud af vores penge. Derfor er vi for eksempel ikke inde og støtte enkeltmands præstationer osv. Det der holder vi, det må nogle andre gøre. Vi skal have det bredt nu, at vores penge skal støtte bredest muligt. Sådan er det. Og det gør de. Og vi imødekommer selvfølgelig rigtig mange, både som sponsorater, men vi har jo også vores Sparekassen Kronjylland gavefond, der uddeler rigtig mange penge hver år. Og det er jo som regel til ting, hvor vi ikke kan få reklame og alt det der, som man ellers skal have, men hvor det er ren godgørenhed. Der er meget hjerte i Sparekassen. Og det er vel også det, andre sponsorer skal gøre med sig selv. Man skal ikke altid nødvendigvis kigge på reklamen, men også værdien i at støtte lokalsamfundet. Ja, man ligner aktivt. Man skal jo være aktiv der, hvor man er. Og det at støtte lokalsamfundet, jamen det giver jo igen uden reklame. Fordi folk får jo at vide alligevel, at man står bag. Og om ikke andet, så arrangører og alle dem omkring setup'erne, jamen de ved jo godt, hvem det er, der går ind og støtter dem og taler pænt om en. Og det alle har brug for det. Også fordi vi jo alle sammen har kolleger og medarbejdere, der bliver stolte af den virksomhed, de er ansat i, ved at man er sådan nogle steder som her. Og det betyder rigtig meget, at man har den der fællesskabsfølelse om, at vi gør en forskel der, hvor vi er. Så det er også en vigtig parameter, det er at få medarbejderne gjort stolte. Og kunderne også. Jeg kender jo mange kunder, der synes, det er det, vi gør, når vi støtter i sparekassen osv. Nu har vi store familiedag i søndags med 5.000 mennesker på værket. At det er virkelig noget, som de er stolte af, at vi er med i. Og hvor også vores sponsorer, at vi støtter den by, man er i. Det er jo også en væsentlig del af det, at kunderne siger, jeg støtter nogen, der virkelig støtter videre. Det er en af vores filosofier. Det er, at vi skal alle sammen være stolte af det, vi gør. Skubbet over, Anders, de kunne godt give. Men det skal i hvert fald lyde stort tak til dem, der har bakket op, og det er flot. Men heldigvis er der jo stadig folk, der er sponsorer, som støtter op. Ja, ja. Men hvad med at få fat på nye sponsorer? Er det en kamp? Ja, det er svært. Det er svært. Men de gamle lige trofast. Og hvad med her i arenaen? Er det sådan, så man kan blive ved med at komme her? Nu bygger de jo om. Det ved jeg ikke. Det er værre ro i år i hvert fald. Men det er vel bedre, hvis der bliver nogen næste år. Men der er jo ikke mange arrangementer her tilbage i Randershulen i forhold til, hvad vi havde i gamle dage her. Nej, i dag er festivalen her jo en af kæphestene. Det er da de største børn i Randershulen. Det er. Og skal det blive ved med at være gratis? Ja. For man kan sige, hvis der er svært at finde sponsorer, kunne måske lave det. Det skal være gratis. Randers, fordi Randers bør være så stor en by, at man godt kan lave sådan en arrangement gratis. Det er dejligt at være tilbage igen her og opleve den her dejlige og umiddelbare stemning der hernede. Der er masser af folk foran scenen, der er masser af folk, der kan synge vores sange, og vi plejer også gerne at have nogle gæster og artister op på scenen. Hvad giver de her mennesker, der kommer? Jamen,
Men det giver jo en rigtig god dag, først og fremmest til alle de mennesker, der kommer ældre og handicappede her. Og som vi ikke har behov for, også komme ud og opleve noget musik. Der er masser af festivaler og masser af rockkoncerter rundt omkring. Den her type mennesker, higer også efter at komme ud og opleve nogle ting. Jamen, det er jo nogle af de ingredienser, der altid skal være i en Candice-koncert, så kan vi godt en gang imellem putte et nyt nummer ind eller et eller andet, hvad vi nu har lavet, hvis vi udsender en ny CD eller noget. Men der er en helt håndfuld sange, de skal være der altid, og også gerne der med for publikum på scenen synge med. Handicap Festival før, og nu er du vendt tilbage igen. Hvad er det, Randers Handicap Festival kan give publikum? Altså, jeg vil sige, man finder ikke en stemning som den her andre steder. Det er helt enestående. Altså, man oplever bare ikke på nogle andre festivaler, at der er så kæmpestor en entusiasme. Altså, man kan jo se, at det slår aldrig fejl, at de kommer på scenen, rigtig mange af dem, og står og synger med. Man skal virkelig kæmpe for at få lov til at beholde retten til mikrofonen. Og det er fantastisk at mærke den der livsglæde og den der begejstring, der altid er. Nu kommer du jo meget rundt, og man kan sige, her i Randers, der er det her et gratis arrangement, som en del af Randers ugen, hvor folk, der kan komme ind, specielt folk, der er handicappede selvfølgelig, men også pensionister og andre kan komme ind. Hvad betyder det for et lokalsamfund i din optik? Du kommer rundt og oplever lidt af hvert. Jeg tror, det er sindssygt vigtigt for et hvert lokalsamfund, at der er nogle aktiviteter, som kan samle folk. Og der er jo altid, det kan vi se, jeg kan ikke huske, om det er to eller tre gange, vi har været her, at der er jo altid stuene fuldt. Altså, der er virkelig god tilslutning. Og det er jo skønt, fordi det giver et samlingspunkt. Alle kan tale om det her de næste mange, mange uger og måneder. Hvis de er enige, hvor fedt det har været. Altså, jeg synes, det er en fantastisk fest. Så jeg synes, jeg tror, det er godt for byen, og det er godt for byens borgere. Nu har du jo sunget mange forskellige typer sange i hele din karriere. Og i dag har du optrådt med Bamses sange. Hvad er det, Bamses sange har og kan give sit publikum? Jamen, det er jo der er så sjovt ved Bamses repertoire, eller Bamses venner, at det er evigt ungt og tidløst. Nogle af de her sange, vi synger i dag, har jo 35 år på banen, og du kan stadigvæk, jeg tror ikke, du kan møde et ret mange mennesker i Danmark, og det er lige fra 5 år til 95, som ikke kan synge med på Vimmersvej eller i en lille båd, der gynger. Altså det her er blevet en del af vores kulturarv, og Flemmings sange kan noget helt specielt. Det er derfor, de holder endnu efter så mange år, for mange af dem, mange vedkommende. Og så plejer jeg at sige sådan helt samlende, at Flemmings musik er livsglæde i 4/4 takt. Det er det bedste af dansk top og populær musik i nyere tid, synes jeg. Jeg var kæmpe fan af Flemming og Bamses venner. Så for mig at få lov til at hylde ham på den her måde ved at synge nogle af hans største hits, det er en kæmpe glæde og en meget stor ære for mig. Havde du mange overvejelser, inden du gav dig i kast med Bamses repertoire, som du har optrådt med siden hans død faktisk? Ja, jeg vil sige, at jeg var meget... Jeg var ikke i tvivl om jeg havde lyst til at gøre det, for det havde jeg, som sagt, fordi jeg var kæmpe fan af Flemming. Og det var for mig en meget kærkommen lejlighed til at vise min respekt og min kærlighed til hans musik. Så for mig var det sådan set ikke så mange overvejelser, men jeg var meget i tvivl om, hvordan folk ville modtage det. Og der må vi sige, at da vi lavede den første koncert sammen i Syvstenhallen i Sæby, jeg tror, det var den 29. januar, altså samme måned, som han døde,
der var det med bævende hjerte, man gik på scenen for. Fordi, hvordan ville folk modtage det? De havde købt billet til Bamses venner med Flemming i spidsen. Og da han så døde 1. januar 11, der valgte de så at gennemføre arrangementet med Bamses venner og spurgte så, om jeg ville komme op og synge de her sange. Eller vennerne spurgte mig. Og det var altså en kæmpe oplevelse. Fordi der var plads til både smil og tårer. Og det var helt tydeligt, at folk de tog det som sådan en måde at sige tak, og tak for i dag til Flemming, og tak for denne gang. Og det var meget smukt. Og der stod jeg og kiggede på hinanden bagefter og sagde, det her det må vi prøve at se, om vi kan få lov til at lave noget mere. Og så lavede vi 7 koncerter i 11, og her de seneste mange år har vi været oppe på at lave mellem 40-50 koncerter om året. Så der er en interesse for det, og vi elsker at lave det. Jeg elsker det hver eneste gang, jeg skal ud og synge med vennerne. Svært nogle gange. Smile, though your heart is aching. Smile, even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you'll get by. If you smile through your fear and sorrow, smile and maybe tomorrow you see the sun come shining through for you. Light up your face with gladness and hide every trace of sadness, although one tear may be ever so near, that's the time you must keep on trying. Smile, what's the use of crying? You see the sun come shining through if you. When the saints go marching in.
the saints go marching. Kan I ikke stoppe med det der larm der, ved du hvad? Fordi det er... Når jeg nu står og synger When the Saints, jeg kan se, der er 1, 2, 3, 4, 5. Jeg kan se, munden bevæger sig. Vi skal med også hernede i de bagerste rækker. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Okay, vi starter igen. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. I want to be in that number when the saints go marching in. When we hear that bassman play, when we hear that bassman play, oh yeah. Gee, I want to shout hallelujah. Get off the bass. Shout. Pelle Jule med klaveret. Oh, and we're here. Pelle Jule med klaveret. Gee, I want to shout hallelujah! Man, Stuart! The drummer man, yeah. Gå og rige med trommerne.